Og Mydays, jeg har glædet mig så fucking meget til den her video her. Mine damer og herrer, som I kan se på skærmen her, så har vi 30.000, over 30.000 hero points, der skal bruges på at åbne packs, fordi der er Team of the Year ude nu. Legit, det er bare straight to the point, der skal åbnes så mange packs som overhovedet muligt. Jeg ved ærligt talt ikke, hvad jeg skal forvente, men I kan se, der er en masse special packs. Vi åbner selvfølgelig bare så mange af dem, som vi kan. Og så må vi se, hvad der sker. Altså ja, jeg har glædet mig utrolig meget. Som sagt, Team of the Year, det er et af de største moments i hele år, på hele året. Så ja, skal vi ikke bare hoppe ud i den allerførste her. Vi starter med de her, med de her 100k packs. Why not? Lad os se, hvad der gemmer sig i den allerførste. Let's go. Starter ud. Det bliver en walkout. Okay, ikke bedre end det. Er det, er det Lukaku? Hvor? Yeah. I synes, det er sjovt at fuck med mig. I giver mig Lukaku min første pack. Ja, tak. Jeg er slet ikke pissed. Vi har en lille cheeky inden for os, men udover det, var der ikke det helt store, så nej, ikke ligefrem den vildeste pack. Hvorfor ikke bare spice det op med endnu en? Der er 12 pakker. Det er lige før, jeg tror, vi bare åbner alle sammen, medmindre de ender med at være helt vildt lort. Altså, indtil videre har vi fået 2 walkouts. Det er sådan en starter, I guess. Thiago Silva, nej, det er ikke engang en walkout. Igen, det er bare mig, der bliver baitet af kameravinklen. Okay, så var det faktisk det var faktisk mega elendigt. Så igen, altså, this is awkward, Vi pakkede lige en fucking clown. Kæmpe svin, men det er så en anden snak. Vi pakkede Luke Shaw igen også, udover det. Ikke det helt store, så jeg tænker, at det vi gør, det er, at hvis det er, at de her pakker ender med at være knap så gode, så prøver vi jo at se, om vi skal ændre lidt på det en lille smule. Jeg kan lige se, der er den her specielle her. Hvad er det? En guldpakke plus, hvor det simpelthen er okay, jeg ved ikke helt, jeg ved sgu egentlig ikke helt, hvad forskellen er på den og en almindelig, skal vi ikke bare tage en af dem her? I mean, det har været sådan en fornuftig start. Jeg tænker, det kun det kan gå op herfra. Vi får den her gang engelsk venstre midt. Det er Marcus Rashford. Okay, så 2-5-fish rated nu, og så en 3-fish rated fik vi, eller 8-fish rated Lukaku fik vi en første dørs. Der var lige 2 informs, Jesus. Bergwijn, ja, han går nok ikke engang rigtig for noget, let's be real. Inform score legit for ingenting disse dage, det er vildt. Og der ligger vist heller ikke, nej, der ligger heller ikke rigtig noget der, så det kunne godt være bedre. Husk forresten også, det her er utrolig vigtigt, jeg nævner det. Jeg har 2 nyopstartede kanaler, jeg slet ikke har reklameret for endnu. Først og fremmest har vi MKJ Reaktioner, ny reaktionskanal. Der er en ny video ud hver dag kl. 17, vi sidder og reagerer på det. Det er mig, det er JK, det er Matt, det er fucking grineren. Hver eneste dag, nye reaktionsvideo ude i jeres fjes. Der er link til den i beskrivelsen. Gå ind og smid et shop på den. Og så har jeg også fået en klipskanal. Ja, I hører rigtig en klipskanal. Det er ikke engang mig, der står for den. Det er en eller anden makker, som hedder Asker, som er et kæmpe geni. Skud til ham. Der er link til den kanal også nede i beskrivelsen. Jeg giver 10 sekunder fra nu af til at gå ned i beskrivelsen og subscribe til begge kanaler. 10 sekunder fra nu af. Let's go. Har I gjort det? Det håber jeg, har i hvert fald smidt. Subscribe til begge to igen. Stort skud til de 2 kanaler. Kom til at blive postet en masse content på. Også på klipkanalen. Der ligger allerede en masse fedt derinde. Så hop ind og tjek det ud. Anyways, jeg skal ikke spille mere jeres tid. Lad os tage den næste pack. Come on, EA. Det er den 400k pack, det her. Det her ligner til gengæld en walkout. Er det en Luis Suarez, en lille chi, 8 fish rated? Okay. Så vi får endnu en walkout. En spiller, der tidligere har været i Team of the Year. Så vidt jeg ved, det kan jeg faktisk ikke engang huske, hvad man har. Det kan også være mig, der er en fraud lige nu. Det mener jeg i hvert fald, han har. Men faktum er, at det er han ikke i den her omgang. Så det var lidt en lille smule skuffende. Men okay, for mange. Så igen, var det 4 af dem her, vi har åbnet? Vi har åbnet 4 af dem nu. Altså igen, man har garanteret en 4-fish plus. Så vi ved selvfølgelig, det bliver et board ligegyldigt hvad. Men det har ikke været sådan prængende indtil videre. Og den her gang ligner det heller ikke. Okay. Ja, det var katastrofalt, det der. Endnu en inform, men udover det. Ja, next. Absolut ingenting. Jeg elsker, jeg swear det godt, jeg føler, at de her duplicates har vi fået sådan 40 gange eller sådan noget indtil videre. Jeg føler, det er det samme duplicates, vi bare får sådan konstant. Jeg tror, vi åbner 2 flere af dem, og så kan det være, at vi lige prøver, om vi skal switch it up. I don't know. Det kommer an på, hvad der ligger i, fordi indtil videre har det faktisk været lidt skuffende. FIFA pointsene flyver jo bare væk sådan her. Og igen her. Altså, Iaco Aspas, altså, I'm sorry, det er jo pivhammerlændet, det her. EA, come on, endnu en inform, og endnu flere af de her. Jesus, det er mange, hov, nu kommer jeg til at sende med til Kviksel. Det var faktisk ikke engang meningen, jeg ville egentlig have dem herop på transferlisten, men altså, legit. Det ser ikke godt ud indtil videre i hvert fald, det kan vi vist hurtigt blive enige om. Om ikke andet, vi tager lige en til, men det er 2 fives rated streg nu, det er altså bare ikke godt.
Og det ligner, det er en Slats, nej det kan ikke, kan det være Slatsen? Jeg troede Slatsen var 83 rated. Han er åbenbart 84. Har han fået en upgrade eller sådan noget? Jeg har ikke engang styr på det. Men igen, det er legit 3 pakker endnu med 84 rated. Oh my days. Det ser ikke godt ud. Det ser virkelig, virkelig ikke godt ud. Men det er, altså, vi har så mange points, så skal vi ikke bare åbne alle sammen måske? Det ved jeg ikke. Lad os prøve den her stjernespiller guldpakke i stedet, for det kan være, vi switcher det op en lille bit smule. Se om det hjælper os, at vi åbner sådan en slags pakke i stedet for. Den her gang er det en... Hold nu kæft, det er wow, det er virkelig skidt. Det er virkelig, virkelig, virkelig skidt det her. Det ser ikke godt ud. I mean, I guess vi bare fyrer en til dem her. De her 100k packs, jeg føler sgu det er lidt scam. Jeg føler det virkelig, det er scam det her. Min venstre midt, det er Carrasco, det er 84 rated igen, dude. 84 rated igen. Det er simpelthen, det er 3 pakker i streg nu, og det er 84 rated, mand. Og det er sådan 5. pakke, vi har fået, Kramaric. Hvor er det skræmmende? Hvor er det skræmmende? Men okay, transferlisten, der er snart ikke plads mere. Der er faktisk ikke mere plads på transferlisten. Det var ikke så godt. Okay. I mean, fuck it. Der er 4 af dem tilbage. Lad os bare rush igennem dem her til sidst, men... Jesus, er det Zlatan igen? Oh my god. Hvad er det, der foregår her? Legit, hvad er det, der foregår her? En Kyle Walker-Peters. Som sjov nok heller ikke går for en skid. Så hvor mange det er 300k packs. Altså jeg ved ikke engang, har det været en forkert gameplan måske fra min side af at åbne 100k packs. Det må I lige svare mig på. Hvem får vi her? Vi får en Kingsley Coman. Det er en walkout. Ja, Jack. Nej, det er stadig skidt. Den vil jeg faktisk gerne høre om det i kommentarfeltet. Var det en fejl? Bliver jeg baitet af 100k packs, når jeg tænkte, det er det vi gør, og så har det bare vist sig at være shit, fordi det føler jeg i hvert fald. Jeg føler jeg havde næsten fået mere value for min points, hvis jeg egentlig bare havde kørt sådan lidt lavere packs, men det var it is what it is. Det er jo også bare lige 1500 kroner ud af vinduet. Det er ingenting jo, eller noget. Hey, vi tager en sådan. I mean, det er faktisk decent. Det er vores bedste pool indtil videre. Vi tager en lille cheeky Heung-min Son. Okay, det kan noget. Det første er, han gik for så meget i starten. Det var sådan 400 kr eller noget, eller det tuber, jeg har ingen idé. Jeg skal ikke lade som om jeg ved noget som helst om det, men han går sikkert for sådan, oh my god, han går for 40k, hold jo, oh my Jesus Lord. Jeg var lige så hype, og så går han bare for ingenting. Det er trist, men sådan det, vi sender bare til transferlisten, I guess, kvise eller bare alt det her. Det fede ved det her, det er, der er så mange coins, jeg bare får i klubben. Altså, jeg var fuldstændig broke før, prøv at se nu. Jeg har ikke engang solgt alt, jeg har pakket, altså jeg har bare kvise-solgt sådan de lidt lavere rated kort. Jeg er oppe på 70k. Altså, det er sådan faktisk ret insane. Hov, stop lige en halv, tænker I alle sammen nok. Kraus, hvordan kan det være, at du har så mange FIFA-points åbne for? Ja, mine damer og herrer, nu skal I høre det. Selvfølgelig bliver jeg skidt skud til dagens sponsor, Eneba.com. De sponsorerer generelt kanalen, og jeg har dem altså på skærmen her. Hvis I ikke ved, Eneba.com er en hjemmeside, hvor I kan købe legit alt. I kan se allerede her, der både Fortnite, God of War, Rainbow Six Siege, alt muligt shit. Der er alt muligt. I kan købe gift cards, game points til Xbox, til PlayStation, til computer, you name it, de har det hele herinde. Blandt andet det, som jeg plejer at gøre, det er at gå ind og købe deres PlayStation gift cards. Desværre lige pt, så er de udsolgt både på 200 kroner og på 400 kroner. Men det generelt gør, det er for eksempel den her 400 kroner. Sidst jeg købte jeg den til sådan 350 kroner og sådan noget. Jeg sparede, det var vildt 50 kroner gratis, jeg fik. Derfor plejer jeg at handle derinde, i stedet for at købe det direkte inde ved PlayStation Network Store. Fordi man som sagt sparer de penge, og som sagt, de har også alt muligt andet spil og så videre. Generelt stort udvalg, lige hvad I kunne finde på at bruge til de forskellige spil. Så jeg er også PlayStation, hvad hedder det, Plus og så videre. I hvert fald i forbindelse med Team 4, så kan jeg stærkt anbefale, at man går herind. Selvfølgelig, hvis de har nogle PSN gift cards og køber det, bare så I sparer penge derude. De er selvfølgelig 100% legit i Eneba.com, ellers kunne jeg aldrig nogensinde finde på at reklamere for dem. 100% legit. God score på Trustpilot, der er, hvad hedder det, live chat support derinde også, hvis der skulle være nogle problemer med jeres ordre. Så ja, tjek dem ud, der er link til dem nede i beskrivelsen. Hvis I har lyst, så kan I, når I tjekker ud, bruge min rabatkode KrauseFIFA. I sparer 3%. Det er ikke meget, men det I gør basically, det er, at I støtter mig faktisk direkte ved at bruge min kode. Så ja, det vil jeg sætte stor pris på, hvis I gjorde, hvis I købte derinde. Om ikke andet, der er link til dem nede i beskrivelsen, gå ind og tjek dem ud, hvis det er. Og ja, lad os bare komme tilbage til nogle forhåbentlig banger packs. Let's go. Som ikke andet, vi tager den sidste 100k pack her. Og det her, det bliver en cheeky Keylor Navas, som, Nepenthes ville sige det. Ja, det er jo ikke godt.
Godt. Så skal vi ikke... skal vi ikke bare fyre dem her så? I mean, vi kan vitterligt åbne næsten alle sammen. Der er 11 pakker af dem. Jeg har 6.000 points, så vi kan lige åbne 10. Og så lige se, hvad vi gør med de sidste 300 points. Så lad os bare fyre dem. Og se, om der i endelig vil give os en lille sidste gave. Vi får en lille Hazard 85 rated. Ja, okay. En spiller, der jo selvfølgelig mange ville have håbet på, skulle være i Team of the Year i den her del af sin karriere. Det er han langt fra. Meget langt fra. Og i den næste her... en Kai Havertz. Okay. Heller ikke en, jeg lige kan... Det er ikke en, jeg kan lave en sjov joke omkring heller. Så det er også bare sådan lidt... EA kunne ikke give os et eller andet, hvor et eller andet, man bare lige kunne lave en sjov med. Men altså, det er jo bare... Det er jo faktisk bare trist. Det er faktisk så trist, det her. Næste pakke her. Og heller, ligner heller ikke noget godt. Er det en Azpilicueta? Jesus. Vi er bare ved at samle hele Chelsea's hold her i hvert fald. Det føler jeg i hvert fald, vi er godt i gang med. Men altså, du kigger på det, og ja, man føler sig lidt en lille smule skæmmet. Man føler sig bare en lille smule skæmmet. Men det kan være, der er tid nu til, at den lige kan hype det op ud af ingenting. Hvad får vi her? Engelsk, højre midt. Vi får en Jadon Sancho, som faktisk er en walker, right? Ja, det tog ham lige lidt tid. Det var, men han kom ind i end, selvfølgelig. Så vi har haft en masse walkouts, men det er vel så også det mindste, man kunne forvente af en pay-opening som det her. Altså, at det så udover det ikke har været særlig godt. Ja, det er jo så lidt det. Men okay, stadig lidt endnu. Hvor mange pakker er vi tilbage? Vi har 6 tilbage af dem her. Okay. Let's go. Lad os se, hvad der gemmer sig i den næste. Altså, det ville jo bare lige top it all off, hvis man fik en Team of the Year. Men med det her, vi er så langt fra. Vi er så langt fra. Another one. Let's go. Oh. Vi fik 42 Richardson. Det var helt sjovt, jeg har været vant til at se. Samtlige packs har bare været med fyrkeri og det hele. Og så, det ser bare så trist ud, når der kommer altså ingenting op for Richardson. Det er stakkels ham. I den næste. Er det en Alvaro Morata? Ja, okay. Okay, en Chigi Alvaro. John Stones. Heller ikke så godt. Og i den næste. En Alexandro. 43 Richardson. Puha. Vi bliver virkelig skammet her. Men altså, what can you do? Hvor mange har vi tilbage? Vi har 2 pakker af den her i hvert fald. De her 600, jeg ved ikke engang, hvad de hedder. 45k packs. I den næste sidste her, fortsætter vi. Ja, vi får en Robin Gosens. Vi fortsætter i hvert fald temaet med, at det er elendigt. Elendige packs. Det har været et gennemgående tema. Og i den aller sidste af dem her. Lad os se, hvad der gemmer sig. Come on, vi skal lige slå af på en banger. Og det bliver en... ja, okay, ved du hvad, det er nærmest komisk i sig selv. Hey, vi får en inform! Nej, det var ikke godt. Okay. Så transferlisten, vi sender Robin Gosens op igen på transferlisten. Skvitsch, eller bare dem her. Det giver ikke rigtig det store anyways. Og så har vi 325 points. Så vi kan ikke åbne sådan en der. Vi kan åbne... Vi kan åbne... 2 af dem her. Kunne det ikke være sjovt, hvis vi bare sådan finger banger i dem her, eller sådan noget, så det bare... Nå, okay, det virkede ikke. Jeg prøvede at tale det op. Prøv at give EA en god idé til, at man kunne gøre. Det skete i hvert fald ikke der. Vi får 1000 coins. Hey. Hey, vi tager, hvad vi kan få i hvert fald. Vi tager, hvad vi kan få. Det er ligesom JK, når han er i byen. Tager, hvad vi kan få. Så det, sådan er det jo nogle gange. Vi kender sådan set af JK. Og den sidste pack i den her pack-ordning, come on. Bare lille smule fyrkeri. Ingenting, absolut ingenting. Vi får en Petri. Ja. Meget trist. Faktisk utrolig trist. Utrolig trist. Så ja, hvad vi kvikselt spiller for sådan 100k, that's something. Gemt en masse sådan semi-high-rated spillere i klubben, men altså... Ja, jeg tror, jeg havde forventet en lille smule bedre. Vi får sådan 40 milliarder informs i hvert fald. Vi får en sådan vores bedste på. Det er ikke så godt. Vi får en lille Romelu Lukaku, Suarez, Sancho. Og herefter er det... En masse lavere rated spillere, og vi kunne lige have det tjekke faktisk, fordi vi burde også have, bare lige for at se, hvad vi har
i klubben også, hvad vi gemt. For der burde gemme sig nogle sådan semi-højt rated spillere. Right, vi fik en Keylor Navas, ham gemte åbenbart i klubben. Vi har en Coman, Lautaro Martinez, Thiago Silva, Packet Rashford. Går han egentlig for noget? Fordi han, altså, nej, nah, ved du hvad, who am I kidding? Han, jeg korter lige nu, han går ikke for en skid. Absolut ingenting, men ja. Yeah. Oh well, det var vel pack-åbningen. Yay! I don't know. Jeg har forventet mere. Det er den største Jimmy Dia pack-åbning, jeg nogensinde har lavet. Jeg smidt legit. Altså 2 gange 12.000 points ind, og havde endda en masse liggende i forvejen, som jeg også bare smed ind, så jeg tror, jeg forventede lidt mere. Men igen, jeg ved ikke, om det var en fejl at åbne alle de der 100k packs, fordi jeg føler godt nok, de var skæme. Det var godt nok, puha. Det var EA, der lige rev os rundt i Manation der, og jeg betalte dem en rigtig god sum penge for det, så ja, det er faktisk det er lidt trist at tænke på. Anyway, sådan er det, boys and girls. Det var en fornøjelse, at jeg lavede den her video for jer. Åbne en masse packs, og det der er det fede ved det, som sagt, det er, det jeg vil også fokusere på, det er, grunden til, at det ikke føles helt sådan forgæves, det er, fordi det, der har gjort, det er, at det har givet mig en masse nye coin til klubben, en masse højt rated spillere, som gør, at jeg igen kan lave en masse SBC'er, fordi jeg begyndte basically at kunne lave flere SBC'er, fordi jeg havde ikke coinsene til det, så det føltes sådan lidt, det var sådan lidt, jeg skulle virkelig sidde og sådan grind og virkelig sådan kiksælge sådan sjældne spillere i min klub for at lige præcis kunne få råd til at lave dem, så Det har det mindste ændret på, hvilket er nice. Det betyder, at jeg kan fokusere med på at lave flere af dem i fremtiden. Det håber jeg i hvert fald på. Så ja, andre så kan sige selvfølgelig som altid tusind mange tak, fordi I er med alle sammen. Husk som altid link til både min Clips-kanal og til reaktionskanalen ned i beskrivelsen. Gå ind og subscribe til begge to. Gå ind og tjek alle videoerne ud, eller så mange som I har lyst til selvfølgelig. Ja, andre kan sige selvfølgelig som altid tusind tak, fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe, så vi ses mere. Og vi ses.